til det kommende kommunalvalg. Jeg går til valg på at skal forbedre hullerne i den her cykelsti. Ikke bare den her cykelsti, men bare generelt. Jeg oplever, at der sker mange ulykker, fordi at hullerne ikke bliver lavet. Så hvis du er enig i det, så synes jeg, du skal smide en stemme på mig. Lige her bag ved mig har vi netværkshuset, som jeg har brugt rigtig meget tid på at komme i igennem årene. Det har været sådan, at vi kunne komme ud og rejse til Norge eller Sverige, eller for den sags skyld andre steder med betalt personale. Det er desværre ikke en mulighed længere, så det går jeg til valg på at få ændret tilbage. Så hvis I er enige i det, så synes jeg, I skal smide en personlig stemme på mig. Så står vi på min arbejdsplads, Ejbæk Højgaard, som er en særtilrettelagt ungdomsuddannelse for mennesker med udfordringer. Alt fra ADHD til autisme til Asperger, hvad de nu ellers må have af udfordringer. Jeg går til valg på, at der skal flere særtilrettelagte ungdomsuddannelser til Solrød, så det her sted ikke kun er det eneste sted, hvor der er også for at give de unge en mere reel mulighed. Så hvis I er enige i det, så synes jeg, I skal gå ned og sætte jeres stemme den 18. november. Her står vi foran Ung Solrød, som er et ung tilbud for almindelige mennesker. Jeg vil også gerne gå til valg på at lave noget til mennesker med udfordringer, også fordi jeg synes, de har en meget stærk superkraft. De har brug for at komme ud og være sociale med andre. Der er en kæmpe stigning i, at de sidder med deres telefoner lige i øjeblikket, fordi de ikke har andre at være sociale sammen med. Så dem vil jeg gerne skabe nogle flere tilbud til, for at de så også kommer ud og får et stærkt fællesskab. Nu står vi foran Solrød Rådhus, hvor der sidder en masse fantastiske medarbejdere. Men fra politisk side er der ikke gjort nok for at forbedre sagsbehandling. Jeg kender en person, som har måttet vente i 9 år på at få den hjælp, som hun har ret til. Det synes jeg ikke er rimeligt. Så det vil jeg gerne gå til valg på at forbedre. Jeg hedder Niklas, stiller op for Socialdemokratiet til det kommende kommunalvalg. Hej, jeg hedder Jonas Ring, og jeg er borgmesterkandidat for Socialdemokratiet til kommunalvalget. Nu har I hørt Niklas' valgløfter, og jeg kan klart anbefale dig at stemme på Niklas.